Hej og velkommen til vores ASMI-video. Vi prøver lige igen, fordi computeren den gik død. Cecilie. Okay. Mille Hårgaard, hvorfor er I sådan nogle snopper? Jeg kender dig ikke, så gider du lade være med at sige sådan noget pis. Og jeg synes, det er noget rigtig underligt noget at skrive. Og Cecilie er ikke en snop. Get it, bitch! Jeg har ikke snakket med dig i rigtig lang tid. Så jeg synes, det er noget underligt noget at skrive. Og du skrev til mig, at det var fordi, at da jeg snakkede med dig, gad jeg lige pludselig ikke mere. Og så, Fordi I ikke var populære. ja, og det er altså ikke rigtigt. Jeg havde bare ikke lige sådan helt lyst til at være sammen med jer mere. Christina Rasmussen, hvad synes I om mig? Du er sød, du er dejlig, du er det hele. Ja, du er det hele. Alt det positive. Alt det positive. Træls, vi ikke snakker så meget sammen mere, som vi har gjort. Ja. Skal lige finde en dag. Promise me. Emil Skov, hvad synes I om mig? Du er verdens bedste ven, og jeg elsker dig overalt på jorden. Som ven. Du er flink. Jeg kender ikke så godt. Jeg snakker ikke så tit med dig, men du er flink. Louise Lind, hvad synes du skal om mig? Jeg synes, Cecilie, jeg savner dig. Ja. Jeg elsker dig, og jeg savner dig rigtig meget. Og vi skal lige have fundet en weekend. Så, ja. Jeg kender dig ikke, men du er smuk. Ja, du er rigtig lækker. Monika Tillemann. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Hvad synes I om mig? Det er jo, du er fin nok. Jeg kender dig ikke så godt. Du er flink. Jeg har ikke snakket med dig i 100 år for mig. Hvor gammel er I? Jeg er 15. Et halvt. Jeg er 14. Mathilde Kasper Sørensen. Hvad synes I om mig? Du er sød. Jeg Du er savner rigtig dig. sød. Ja. Du er dejlig. Du er smuk. Jeres bedste veninde og så veninde. Jeg gider ikke sætte dem rækkefølge. Jeg har mange, men min aller bedste veninde er Emilie. Ruby Groth. Forelsket eller ikke? Jeg er rigtig meget forelsket. Forelsket. Jeg er forelsket. Er jeg forelsket? Ja, du er forelsket. Er jeg forelsket? Ja. Okay. Christina Rasmussen ryger ikke. Never Nej. again in my life. Det er det Nej. dummeste, man kan gøre. Ja. Nej. Frederik Jønsson. Så jeg prøver at sige Ja, det igen. prøv at sige det. Frederik Birger Sentjo Jønsson. Ja. Hvad synes I om mig? Du er sød, og du er rar, og jeg savner at skrive med dig. Og jeg håber snart, vi begynder at skrive sammen igen. Vi har haft vores perioder, hvor vi ikke har skrevet sammen, og så har vi haft dem, hvor vi skrev sammen, og de er sådan lidt skudt. Men jeg håber, at vi snart begynder at skrive sammen igen. Jeg kender dig ikke sådan rigtigt, men sikkert flink nok. Du er sød. Og Frederik igen. Igen. Is eller kage? Is. Kage. Frederik igen. Panika med is eller uden is? Med is. Med is. Christina, lyst eller brunt hår? Lyst, hvis det er til drenge. Og jeg har brunt hår, hvis det er, hvad vi selv har. Ja. Og jeg hælder nok mest til brunt hår, hvis det kommer til drengene. Frederik, mørk chokolade, hvid chokolade eller lys chokolade? Lys chokolade. Hvid. Frederik, igen. Hvad vil I helst have? En dreng med sixpack og ingen brystmuskler eller armmuskler. 2. En dreng med ingen sixpack, lidt store armmuskler og brystmuskler. 2. Number 2. Dreng med ingen sixpack og lidt store arme og brystmuskler. Mads Hvidgaard var... Nej. Hvidebæk Vargaard. Hvad synes I om mig? Du er flink, og du er en rigtig god nabo. Sådan. Jeg ved ikke, hvad jeg Du er synes. Du har ikke givet mig noget godt indtryk. Altså svinet mig til. Just like hell. Det kan jeg ikke lide. Christina Rasmussen. Hvad størrelse BH bruger I? 70E. 75B. Isabella Følle. Altså. Hvad synes I om mig? Du er lille, og du går på min skole. Tror jeg. Gør hun stadigvæk det? Det ved jeg ikke. Jo, Sikkert. lige i dag. Nå, ja. Du er sød, og du er så nuttet. Helt vildt. Rasmus Østergaard, hvad vil I gøre, hvis jeres bedste veninde, veninde, døde? Jeg vil gå i opløsning. Jeg vil ikke kunne fungere. De betyder alt for mig begge to. Jeg På vil hver gå sin traume. måde. Det vil jeg jo. Jeg vil få traume. Traume eller Traume. Traume. Jeg vil gå i traume. Sebastian Schmidt, hvad synes I om mig? Jeg synes, du er sød, og du er en god ven. Og vi skal snart ned og løbe sammen. Kender dig ikke så godt, men du er en flink fyr. Livret. Min mors lasagne. Jeg har ikke nogen. Yndlingsfilm. Det ved jeg ikke. Jeg ser ikke så meget film. Det er ikke mig. Yndlingssanger. Det ved jeg ikke. Det er nok... Jakob Latimo. Det ved jeg ikke engang, hvad med. Go og no go.
I forhold til hvad? Ja, det tænker jeg så lidt hvad. Det ved jeg ikke. Det kan vi ikke svare på, når vi ikke ved, hvad det er i forhold til. Nå, ja, det kan være det til ham eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Jeg ved Lige det meget. ikke. Lige meget, vi svarer ikke på det. Ja. Brunette, blondine eller ginger til drenge? Blondine. Eller det hedder ikke blondine, Brunette. og det hedder ikke brunette, og det hedder ikke ginger. Det hedder mørkhåret, lyshåret eller rødhåret. Ja. Og det skal være lyshåret. Og det skal være... Det er heller sådan lidt... Det er lidt lige meget. Det er bare hårfarve, for fanden. Christian Mortensen, jeres mening om mig. Jeg synes, du er flink nok. Du kan godt være lidt træls, og du er god til at svine folk til, og det pisser mig rimelig meget af. Sød dreng. Tag det let at go, eller no go. og go og no go. Er det tage let eller om det er go eller no go? For hvis det er det, så er det go. Så det er no-go. Kan du ikke tage det lettere? Nej. Jeg elsker at tage det lettere. Okay. Mit udseende fra 1 til 10, ligger på en... 8. Ja. Eller en god 7, En tror jeg. god... 8-9 stykker. En god 7-8 stykker, tror jeg. Sebastian Schmidt. Nå, Sebastian Schmidt, mexikansk eller kinesisk mad? Kinesisk. Kinesisk. Nej, jeg ved det ikke. Jeg har ikke smagt kinesisk mad. Jeg har heller ikke smagt med. Jo, jeg har smagt kinesisk mad, men jeg har ikke smagt mexikansk mad. Kinesisk mad. Jeg ved det ikke. Jeg siger kinesisk mad, fordi det er det, jeg har smagt. Men det smagte ikke godt. Drenge med dårligt hår og god tøjstil, eller drenge med mega godt hår og dårlig tøjstil? Dårligt hår og god tøjstil. Ja. Ja. Isabella Følge, cap eller ingen cap? Kom an på, hvordan drengen ser ud. Og hvis det er til os selv, det ved jeg ikke. Det er forskelligt, hvad går Jeg med. synes, det er lige meget. Men det er fedt nok med cap. Det er fedt. Ja. Mathilde Fjernbo, hvad synes du om mig? Du er mega flot, og du er mega sød, og så er du pissehøj, og kæft for det træls. Du er rigtig smuk, og du er rigtig flink og sød. Jeg kender dig ikke så godt, men du er i hvert fald rigtig pæn. Og Mathilde Fjernbo, sig 3 gode og dårlige ting om hinanden. Ej. Du er sød. Nej. Du er sød, og du er rar, og du er smuk. Og dårlige ting. Kom så med det. Det er faktisk en meget svær opgave. Det er dårligt, at du hele tiden siger, at du er tyk, fordi det er du ikke. Ja. Og du siger hele tiden, at du er grim, og det er du heller ikke. Og det er pisse træls. Det hader jeg ved dig. Men jeg kan ikke sige en tredje ting. Det er umuligt, for jeg elsker dig. Du er dejlig. Og du er rigtig sød. Og du er rar. 3 dårlige ting. Det kan jeg ikke grim. Nej. Jeg hader, når du siger, du er grim, og når du siger, du er tyk. Det er jeg. Nej. Jo. Og jeg hader, når du siger mig imod. Det var 3 ting. Når du giver mig ret. Det gør jeg altid. Næsten. Jeppe Esbensen. Hvad siger om mig? Du er en dværg. Kender du ham? Ja, han er den lille. Går han på jeres skole? Nej, jeg går på tårningsskole, og så er det sådan Jeg tror, jeg har gået i klasse. Ja, nej, jeg ved godt, jeg har gået i klasse med dig. Han er gået på ENS. Ja, jeg tror, jeg har gået i klasse. Han er sådan helt mini en. Ja, jeg har gået. Han er så sød, fordi han er så lille. Jeg tror, jeg har gået i klasse med dig. Jeg ved det ikke. Men du er sikkert flink. Emil Schmidt, kan vi tilgive hinanden og komme videre? Nej. Altså, jeg er ikke sur på dig mere. Men jeg gider bare ikke. Du skrev, jeg var død for dig. Så jeg gider bare ikke. Og du svarer mig ikke, når jeg skriver til dig. Og så gider jeg ikke tilgive dig. Det synes jeg ikke, det er i orden. Det synes jeg godt nok ikke, det er. Så siger jeg Hovsa. Sådan der. Jamen, Emil. det ved jeg. Nej, jeg skal lige svare. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle tilgive dig for. Så det ved jeg ikke. Emil Schmidt. Kan jeg blive prof-sangskriver eller digter? Det kan du måske. Det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, du skal regne med. Jeg ved det ikke. Khalid Hassan, hvad synes I om mig? Ja, det ved jeg ikke. Mærkelig. Ja, jeg ved ikke, hvem du er. Høj. Underlig. Han er mega dårlig til fodbold. Ej, du er god til fodbold. Ja, jeg ved ikke, hvem du er. Jeg tror, det er fra min skole. Nej, det er du ikke. Men han han er venner med mig og Daniel. Derfor kan han svare. Derfor. Jeg ved ikke, hvem du er. Og hvorfor jeg godt kan lide at slå dig i bollerne, det er fordi, at jeg elsker, når det går ondt på Nej, Emil Schmidt, hvis du skal om. Det skal Emil jo bare have lov til. Jeg elsker, når det går ondt på drengen. Og du sviner mig til hele tiden, og jeg siger det ikke, hvis jeg ikke sviner dig til. Eller, jeg gør det ikke, hvis du ikke sviner mig til. Det var sådan, det skulle siges. Okay.
Hvad er det? Og det var det. Thank you for tonight! Ej, det gjorde jeg ikke, det der.